Her er så en skitse af periodiske grænsebetingelser. Det vi så har gjort her, det er, at nøjagtigt som før, så har vi defineret en kasse, og vi har defineret startpositioner for partiklerne i kassen her. Men det nye er så, at vi har kopieret kassen, og det vil sige positionerne af partiklerne, sådan at for eksempel den blå partikel her svarer nøjagtigt til den blå partikel her og her og her og her. Og det samme med de lilla partikler. Og som I kan se, så sidder partiklerne i nøjagtig samme position i kassen, i alle kasserne. Så vi skal sådan set kun definere startpositionen for i det her tilfælde 6 partikler, og så kopierer vi dem bare. Og det formålet med det, det er så at skabe en omgivelser, eller at fjerne grænserne, som vi har, hvis vi kun har en enkelt kasse. Og det, jeg mener med det, det er nu, at for eksempel, så hvis vi fokuserer på den her partikel, ikke, den har selvfølgelig vekselvirkninger med partiklerne i kassen. Sådan her. Men den kan også se de her partikler. Så der er ligesom ikke nogen grænser, eller der er ikke nogen forskel ved at være tæt på det, vi før kaldte en kassegrænse, eller en container. Ikke? Fordi nu føler partiklen simpelthen omgivelserne, som den vi følte i et uendeligt stort system, kan man sige. Ikke? Så lige nu, så i den her definition er der ikke nogen energetisk fordel, for eksempel, ved at have den blå partikel i den her del af kassen. Og det vi så kommer til at se, det er, at når vi sætter simulationen i gang, og partiklerne begynder at flytte sig, så for eksempel, hvis den blå partikel begynder at flytte sig tættere mod grænsen og går ind i kassen her, så vil den her partikel også flytte sig og gå op ind i kassen her. Så antallet af partikler i en kasse ændrer sig sådan set aldrig. Så det er fordelen ved periodiske grænsebetingelser.